hele mindsetet på Bellahøj Skole er jo omgivet af bevægelse og idræt. Man vil opleve det i undervisningen, i frikvarterer og i alle sammenhænge, at vores børn har bevægelse og idræt som et særligt fokus. Hver gang man kigger ud i gården, jamen, så er der nogen, der løber rundt og laver et eller andet sjovt eller op i aflægen. Så det er rigtig fedt. Bellahøj Skole er også en idrætsskole, hvor man i 7. klasse optager 28 elever, som er eliteudøvere inden for 5 sportsgrene. Børnene bevæger sig meget i alle timer, og på den måde tror jeg i højere grad lærer at agere i et fællesskab med andre mennesker. Alle prøver så godt de kan, og alle er deltagende. Der er aldrig nogen, der har sagt til mig, jeg gider ikke være med. Altså, det har jeg endnu ikke hørt. Er I klar? Ja! 1, 2, 3, værsgo! Det, vi laver i dag, det er, at vi laver en stafet med ordklasser. Det er både verber og substantiver og adjektiver. Godt med Varda, der er fuld fart på dig. Så laver vi også en stratego med de 120 mest hyppige ord. Når I fanger en modstander, så skal I læse jeres ordkort. Jamen, det er jo så fantastisk at observere, at lige så snart, at der er noget konkurrence, noget med at fange hinanden eller noget med det på tid, bare det, at vi kommer ud i gården og vi laver et eller andet, så er de bare på. Hvad ser man til på? P-O. Okay, lille L-I-L-L-E. Jamen, jeg har bevægelse med i undervisningen, fordi min erfaring jo siger mig, at det er en rigtig god måde at lære elever nye ting på. Og når de så skal ind bagefter og sidde og arbejde med det skriftligt, så er det også bare rigtig meget lettere for nogle af dem at huske, fordi de har brugt deres krop, og fordi det har været sjovt, imens de også har lært det. Man styrker jo både sammenholdet i hele klassen, fordi hele klassen er sammen om at lave aktiviteten, men man styrker også de enkelte teams, når man laver sådan nogle stafetter, hvor det er gruppevis. Hvad står det der? Sund. Sund. Så de får også den her fællesskabsfølelse i teamet, som de kan tage videre med sig, når man skal samarbejde med alt muligt andet. Jamen, jeg oplever, at Bellahøj Skole lægger meget vægt på socialiseringsprocessen, hvor man både stimulerer børns selvværdsfølelse, men samtidig også lærer dem, at det er vigtigt at kunne agere i et fællesskab med andre. Hvad har du, Celine? Man skaber en god skole ved at være nærværende og tydelig og fortælle, hvad man gerne vil, og vise eleverne hele tiden deres udvikling i, hvor dygtige de bliver, både på det sociale, det personlige og det faglige niveau. 3, 2, 1. I har været rigtig, rigtig gode til den her stafet. Jamen, det vigtigste for os er, at vores børn bliver livsduelige, og at de hele tiden bevæger sig læringsmæssigt. Vi snakker rigtig meget med børnene om, at de aldrig bliver færdige i deres læreprocesser. Der er hele tiden nye mål at forfølge. Børn, der kommer i skole, vil jo gerne lykkes. Så det prøver vi at skabe de bedst mulige rammer for, at man kan komme hjem og ligesom sige, det lykkedes for mig, jeg blev en succes.